telefonen her for nylig. Det var altså ikke lige... Det er heller ikke nemt at finde ud af det. Jeg kunne godt tage video, men jeg kunne ikke finde ud af at tage billeder. Det er derfor. Men det er jo sjovt at have. Ja, det kommer ikke igen, og det går simpelthen så stærkt. Ja. Altså, du kan se fra sidste gang, I var her, det var sådan nogle små nogen, der bare sådan, nå ja, de var der bare, så ville de helst sove. Ikke? Ja. Til nu, altså nu er de næste par uger, der bliver de simpelthen nogle vandaler, altså virkelig. Kan vi ind igen nu? Er det ved at være koldt? Er hun ude efter de kamera? Det var det der med halsterklæde. Jeg synes, det er aldeles dejligt. Ja, ja, det var godt. Kommer I ikke med ind igen? Putte, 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 putte. Putte, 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 putte. Kom. Kom. Kom så, Pippi. Kom. Putte, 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 putte. Ja, nu bliver du overfaldet på dit sko. Det er simpelthen så pakke den ud.